Vi har lavet forsøg og opgaver, vi har lært en hel masse om lægemidlerne og hvad lærer man og sådan noget, så jeg synes, det er rigtig fedt. Jeg har altid rigtig, rigtig gerne ville noget inden for den naturvidenskabelige, og jeg har altid rigtig gerne ville noget farmaci. Så da jeg ligesom så, der var mulighed for det her, så tænkte jeg bare, at det er fedt. Så det her med at få dem ud i nogle sådan praktiske ting, hvor de kan få sådan hands on og se, hvad går det her egentlig ud på, komme med til forelæsninger, komme med i laboratoriet og sådan, det kan måske give dem en bedre mulighed for at bedømme, hvad de kunne lyst til at lave. Hvad er farmaci? For det kan være et lidt vanskeligt ord for mange at forstå, men gennem de her øvelser, så får man en bedre fornemmelse, også gennem hele studiepraktikken i det hele taget, der får man en meget bedre fornemmelse af, hvad vil det sige. Det, de gør, det er, at de får nogle formuleringer, som de møder måske i deres hverdag, og som vi arbejder med her på studiet. Og så får de prøvet at fremstille nogle af de ting. Og det er altid sjovt, når man kan se produktet af det, man har lavet. Det er nok det, der virkelig giver noget hos dem. Ikke? Der er ikke ret mange mennesker, der ved, hvordan man laver en creme for eksempel. Man skal tilsætte nogle forskellige ting for at få den her struktur. Og det her med sådan kapselsamling og alle de her ting, altså det er noget, som alle kender, men der er ikke ret mange, der ved, hvordan man laver det. Altså, man kan også se på dem, når det er, de endelig har fremstillet de her ting, så de bare, må jeg tage det med hjem? Ja, selvfølgelig må I det. Ja. Det vigtigste, de får med, det er at få den fornemmelse af, hvordan er studiemiljøet? Hvordan er det at høre, hvad de studerende har at sige, og hvordan de studerende oplever det? Det er jo lidt anderledes i forhold til gymnasiet. Man er jo selvstændig. Man møder selv op og laver selv tingene og sådan noget. Så at være selvstændig nok noget af det mest vigtige at tage med væk herfra. Det har bare været en virkelig positiv, fed oplevelse. Ikke? Og jeg har været lidt, skulle man gøre det, skulle man ikke, og sådan noget, fordi jeg har været så sikker. Men det der med ligesom at komme ud og lige se miljøet og lige finde ud af, hvad det er, det giver også bare en rigtig god fornemmelse af, om det er noget for en. Jeg har virkelig blevet overbevist om, at det her, det er noget, jeg gerne vil, og det er noget, jeg virkelig brænder for det her.